Styr åkandebladet ned ad floden. Undgå forhindringer. Rammer du forhindringerne, bliver dit åkandeblad beskadiget. Du skal starte forfra, hvis du rammer for mange forhindringer. Nå til den anden ende af landsbyen. Hop på indbyggernes kurve og de gule tage. Pas på, du ikke rører jorden. Du bliver fanget, hvis det sker. Du må ikke komme uden for bymurene. Tilbage til junglen med dig! Du hører ikke til her i landsbyen. Tilbage til junglen med dig! Tilbage til junglen! Hvad var det? Jeg fik dig! Væk! Jeg fik dig! Du hører ikke til her i landsbyen. Tilbage til junglen med dig! Hey, du må ikke være der. Aber må ikke være på den kran. Sømændene skal væk, hvis du vil kravle op i kranen. Gå hen til sømændene og kom i kontakt med dem. Det kan være, de smutter, hvis du underholder dem. Du missede for mange kombinationer. Kontakt sømændene for at starte en ny optræden. Han fik ikke fat i alle bananerne. Beklager, du må kun beholde bananerne, hvis du får fat i dem alle sammen. Hvis du spørger pænt, så må du godt prøve igen. Forlad kommandobroen uden at blive set. Halløjsa, hvad sker der her? Beklager, lille ven. Du må ikke være her. Halløjsa, hvad sker der her? Beklager, lille ven. Du må ikke være her.
ryger på æbbeanstalt. Man må ikke få øje på dig. Ha! Jeg fik dig! Du ryger på æbbeanstalt. Ivan må ikke få øje på dig. Aha! Ingen kæledyr skjuler sig for Ivan. Næse lyver aldrig. Aha! Ingen kæledyr skjuler sig for Ivan. Næse lyver aldrig. Find penslen, inden tiden løber ud, og Ivan opdager, at du er en abe. Kæledyr må være tæt på. Aha! Jeg fik dig! Ingen kæledyr laver æbbestreger med Ivan. Find penslen, inden tiden løber ud, og Ivan opdager, at du er en abe. Du er ikke lille pige, du er kæledyr. Du lød for mange bobler, slip væk. Prøv igen. Der er en abe. Kom her, din. Så fik jeg dig, din lille ballademager. Nå hen til enden af gangen. Pas på, du ikke rører laserlyset. Lille abe i korridor 1A. Alarm! Alarm! Ha! Jeg fik dig. Hvis jeg ikke har set en abe, du bliver der, æbekat. Nå hen til enden af gangen, og husk, rør ikke laserlyset. Alarm! Alarm! Hjælp! Der er en vild og farlig abe ved mit kontor. Hvad hjælp? Der er en abe! Kom her, din. Alarm! Alarm! Hjælp! Der er en vild og farlig abe ved mit kontor. Nå, det er dig. Ha! Jeg skal sørge for, at du går på det næste skib hjem til junglen. Prøv de grønne. Jeg kan kun give dig balloner, hvis du har citron. Hvad? Vil du have en ballon? Jeg kan kun give dig balloner, hvis du har citroner. Du har ikke nok chatonger til at købe ballonerne. Kontakt hver gruppe af børn for at få ballonchatonger. Er det dig igen? Ja, men du har ikke nok citonger endnu, vel? Hvor mange balloner slap væk? Prøv igen.
her til frokost. Det her er ikke et sted for aber. Du bliver nødt til at smutte.